Okay, så skal jeg bevise sætningen 9, som siger, at vis f af x er differentiabel i integralet a til b, så kurvelængden i integralet a til b giver ved l af x er lige med, hvor øvre grænsen er b, nedre grænsen er a, kvadratrøden er 1 plus f mag i anden, f mag af x i anden dx. Så vi har her vores graf, og så har vi punktet A her, og punktet B her, og så har vi også nogle punkter her, x 0, så har vi punktet x 0 plus h. Og ja, så har vi altså l af x, det er så kurvelængden her imellem a og b, så længden af grafen her. Så vi farver det her lige lyserødt. Lad det hedde l af x. Okay, så om l af x så gælder at kurvelængden for a, eller a, det er så kurvelængden i integralet a til a, som er jo bare lige med 0. Den går jo ikke noget, den er her imellem. Og så kurvelængden for l i, det er så kurvelængden i integralet a til b. Så det er ligesom den her. Den skal vi bevise formlen for. Og så har vi også en kurvelængde for l af x 0 plus h minus l af x 0. Det er så kurvelængden i integralet x 0 til x 0 plus h. Altså den her. Så det er det her interval. Og hvis vi kigger lidt nærmere på den, så kan vi ligesom skrive ligesom den er en trekant her, og den hedder h, og den hedder delta y. Og så kan vi se, at den ukendte længde, den ligner næsten en side i en trekant. Så hvis vi tager den her, så er den næsten lige den. Vi ved, at jo mindre h er, jo bedre kan ligesom den her linje beskrives ved Pythagoras' ligning. Og Pythagoras' ligning, den siger, at C, eller en ukendt side i en trekant, den lige med kvadratrøden af a plus b i anden, plus a anden, og de er så de andre sider. Og i dette tilfælde, så er det altså kvadratrøden af h i anden plus y i anden, delta y i anden. Så vi antager ligesom, at den her kurvelængde her imellem, eller kurvelængden a, kurvelængden x0 plus h minus l af x0, at den må så skrives som
cirka lige med kvadraterne af h i anden plus delta y i anden. Okay, og det næste vi kan gøre er at dividere med h. Så det gør vi på bagsiden. X minus dividere med h er så cirka det samme som h i anden plus delta y i anden dividere med h. Og den her, den kan så, vi kan ligesom omskrive dette h-tal til, så den her øvre del bliver den samme delta y her, divideret med så kvadraterne af h i anden, fordi det er jo lige med h. Og det som det gør, er at vi kan nu sætte det hele under en kvadratrod. Så vi siger, at det er lige med kvadratroden a, h i anden plus delta y i anden divideret med h i anden. Og hvis vi så dividerer begge sider på med h i anden, så får vi h i anden kvadratroden a divideret med h i anden plus delta y i anden divideret med h i anden. Og så h i anden divideret med h i anden, det bliver selvfølgelig bare til 1. Så plus delta y i anden divideret med h i anden. Og det næste vi kan gøre er at omskrive det endnu mere ved at sætte de her brøker, eller de er begge to op på de andre. Vi skal omskrive det til 1 plus delta y delt med delta h i anden. Okay. Ja, og vi har allerede sagt, at vi antager, at f af x er differentiabel, og vis f af x er differentiabel. Vis f af x er differentiabel. Så gælder, at delta y det der med h, det er så lige med f mag af x 0. Og det som vi kan gøre næst er at og det er så at vise h går mod 0. Og det som vi kan gøre næst er at indsætte det her så ind i den her linje. Så vi siger at 1 plus f af x 0 i anden. Ja, nej. Vi siger at den her bliver så til kvadratroden a 1 plus f mag af x 0 i anden. Og vi ved, at den her er cirka lige med den her, og den her den er bare blevet omskrevet til den her. Så vi kan godt erstatte den med den her.
Og så gør vi det. Så vi siger, at al x 0 plus hov minus forlængden af x 0 dermed hov er cirka, eller bliver til den igen her for hov 0. Og den bliver så til kvadratråden af 1 plus f mag af x i anden, så vi siger det nu som f mag af x. Det er igen for hov mod 0. Okay. Og ja, vi ved så, at den her, den er så lige med differens von den for al af x, så den kan skrives op som al mag af x lige med den her kvadratråd af x plus 1 plus f af x i anden. Og nu kan vi som sagt bestemme kurvelængden for kurvelængden af b, eller kurvelængden af i integralet a til b. Så vi ved, at kurvelængden for b, den er lige med kurvelængden for b af b minus kurvelængden af a. Så det vil sige, at hvis vi skriver den op ligesom på den her form, bliver det her af vores b øvre grænse, a nedre grænse, og så har vi al ax, al mag af x dx. Og vi har ligesom skrevet her, at al mag af x er lige med kvadratråden af 1 plus f mag af x, fx, f mag af x her, jamen, så vi kan erstatte den med den her, så det vil sige kvadratråden af 1 plus f mag af x i anden dx. Og det er så vores formel for kurvelængden i integralet a til b. Og tak.